Nogle gange skal der bare ingenting til. Så er det startnummer 15 til Line Bundgaard og nyt forbi. Startnummer 16 Louise Lillegaard Petersen holder klar på banen, og startnummer 17 Annette Køling holder klar i Jeg kan godt få lidt sommerfugl i maven ved tanken om, hvad der sker med Conny og Rune på den her bane. Hvad jeg bare sige, når jeg nu endnu ikke kører. Jeg kan godt forstå det. Hvad er sådan på Conny? Det var lidt elben. Hun er bare glad for at være med, tror jeg. Conny synes bare, det er bedst. Conny synes, hun er meget lækker, hun står derovre. Hvad sælger former i kjoler? Godt. Wow. Det er god logistik her, det hænger godt sammen. Ja, det er en lille stævne.